Jeg hedder Jason Charles Watt, og der hedder 24.02.70. Vi laver incision. Neurokirurgerne på Aarhus Sygehus er i gang med en operation. Det er en operation, der har været længe undervejs. Og patienten, der er ved fuld bevidsthed under hele operationen, er usikker på, om det vil hjælpe. Jeg vil hellere tro, at det virker nok ikke, og så blive positivt overrasket. Men jeg vil tænke, det kommer til at du. Sådan sidder jeg ikke. Jeg sidder og tænker, det er du, der har taget mig. Racerkøren Jason Watt har sagt ja til at deltage i en eksperimentel operation. En operation, der måske kan fjerne hans voldsomme fantomsmerter. Smerter, der opstod, da han blev lam fra brystet og ned, og som har gjort hans liv til et mareridt. Når Jason Watt i dag ligger på operationsbordet, skyldes det ikke mindst mødet med Martin her. I 20 år så hans hverdag sådan ud. Men efter en operation kunne Martin begynde at leve et normalt liv. Der er dog ingen garantier for, at en operation kan hjælpe Jason Watt. I bedste fald 50-50. Så det er plat og krone, når vi skal lave operationen.